Alle sammen, i dag skal vi lave straffekonkurrence, og det går simpelthen ud på, at vi har 4 chancer til at score 3 mål. Og taberen skal så spise chili. Ekstra chili. Det er ikke min stærke side, så jeg håber ikke, det bliver mig. Der er ikke så meget at sige. Nej, lad os bare starte. Ja. Du kan ikke nå at score 3 mål. 2 chancer. Du skal score så mange mål som muligt. Hold nu kæft, mand! Okay. Det er fandme fedt, hva' Jonas? Nej. Glæder du dig til chili? Nej. Ja! Sådan! Du har 3 chancer til 3 mål. Husk det. Du skal have scoret nu, hvis det er, du ikke vil have chili. Nå. Nej! Der kom sgu mål. Du kan sgu godt, Mikkel. Kom så, drenge. Mikkel. 2 chancer, er det ikke det? 2. Jeg skal se deres taktik, hvordan det går med dem. For helvede, Mikkel. Det der, det gør det ikke bedre. Nej. Sidste afgørende mål, Mikkel. Jonas, vi er enige om, at det er lidt sikkert, at du skal spise chili i hvert fald. Okay. Og så er vi. Sådan der. 2 mål. Hvad sagde han? 3 chancer tilbage. Da han skulle lige hente bolden, den røg fandme af helvedes til. Nå, sidste chance. Fuck, det er godt, mand. Nej, fuck, jeg skal have chili. Nej. Ses derhjemme.